Hej første Y, her er instruktionen til jeres virtuelle modul. Hvis I starter inde under selve modulplanen, så kan I se, at der står dels hvad vi skal lave, og dels en tidsplan for deadlines i løbet af modulet. Den gennemgår vi lige først, og så kigger vi på de forskellige opgaver. Kl. 12.00, det er nu, lægges videoinstruktionen op, så kan I kigge på den. I kan genbesøge den så mange gange, som I har brug for. Kl. 12.30 har vi første deadline. Her skal I uploade arbejde med fejlsætninger. Klokken 13 har vi anden deadline, der skal I uploade arbejde med spørgsmål 1-4. 13.30 tredje deadline, her skal I uploade besvarelser af spørgsmål 5-6, eventuelt 7. Det er et individuelt spørgsmål, så det behøver vi sikkert at være med. Og 13.30 får I også jeres rettede opgaver retur inden under opgaverne. I skal arbejde sammen i jeres nye markerskabsgrupper, og det vil så også sige, at I skal huske at tagge hinanden, alle dem i gruppen, i det opslag, som I laver på Facebook. Hvis vi starter med at se på det her grammatikspil, som er det første, der skal uploades besvarelser på, så vil I komme ind på en side, der ser sådan her. Der står hver af sætningerne, og det er jo selvfølgelig sådan en markeret her, der er en sætning, har en og kun én fejl. I skal finde og rette fejlen, og så skal I forklare rettelserne. I må gerne bruge den blå grammatikbog som hjælp. Altså, og lad os prøve at tage den første sammen en gang. Så har vi altså her en sætning, hvor der står: On New Year's Eve, John and his sister was very excited about the fireworks. Der kan vi finde fejlen, den er jo, at vores subjekt det er både John and his sister, der er altså to flertal, men verballedet was, det er både i tredje person ental, ligesom om, at det kun var John, der gjorde et eller andet. Altså skal was rettes til were, da subjektet er i flertal. Det er altså både rettelsen og fejlen. Det skal I gøre med dem alle sammen, der er 12 i det hele, og de skal altså besvares på en halv time og lægges op i Facebook-gruppen. Det næste, I skal kigge på, det er opgavebeskrivelsen for Assignment for Dead Poets Society. I virkeligheden så er det her opgavebeskrivelsen for den podcast, I skal aflevere. Jeg har rykket fristen til søndag, men hvis I bliver godt færdige i dag, så bør I faktisk kunne gå direkte hjem og optage jeres podcast. Der er en opgavebeskrivelse her, og der står lidt i forhold til, hvad fokus er, hvad I skal være opmærksom på i de forskellige spørgsmål hernede, og så kommer selve spørgsmålene her. Det skulle være nogenlunde lige til at gå til. Husk, at hvis man anvender sider fra nettet, så skal man angive dem som kilde. Alt andet det er plagiat, og plagiat det er udlyser et -3 og en advarsel. Men altså, hvis der er spørgsmål til de her questions for Dead Poets Society, så kan I slå dem op i gruppen, så kan alle også se svaret. Og I er jo selvfølgelig velkomne til, og jeg opfordrer jer til, at I bruger hinanden som sparringspartnere undervejs. Det vil sige, stil hinanden spørgsmålene, hjælp hinanden med at komme frem til nogle løsninger, som I synes er gode. Men altså, kl. 12.30, der skal I uploade fejlsætningerne. Kl. 13.00, der skal I uploade jeres besvarelser på spørgsmål 1-4. Og 13.30 skal I uploade besvarelser på 5 og 6, og eventuelt spørgsmål 7. Husk at tagge hinanden i opslagene, sådan så jeg kan se, hvem der er med i den gruppe, der har afleveret. Og ellers så er der faktisk bare tilbage og ønsker jer god arbejdslyst.